Vi er så kommet på Skallingen, og Skallingen er noget af det nyeste land, vi har i Danmark. Kun omkring cirka 400 år gammel, og Skallingen er under Miljøministeriet og igen under Skov- og Naturstyrelsen Blommens Huk. Vi varetager opgaverne på Skallingen. Vi sørger for, at halvøen bliver plejet. Og hver eneste sommer går der her på halvøen 550 naturplejere, altså kreaturer, køer, stude, som har et fantastisk liv herude hele sommeren igennem. Vi har også et meget specielt dyreliv herude. Vi har selvfølgelig de store dyr, der har vi selvfølgelig råvildt, og vi har harer i massevis herude, og ræve i massevis. Og så har vi et lille bitte dyr, et helt andet dyr. Og hvis man ser ned på de der store myreture, vi har her, så er det jo gul engmyre, der holder til hernede i. Det var lidt underligt måske, myreture herude på strandingen. Hvad lever de af? Hvordan klarer de sig? Fordi herinde på Skallingen, der kan jo godt stå vand 1-2 døgn. Det er sådan, at når kreaturerne kommer på græs herovre om foråret i maj måned, det første græs, kreaturerne, altså vores naturplejere, de æder, det er græsset oven på myreturene. Fordi det græs, der går ovenpå, det er rigtig saftigt, rigtig godt. Og myrerne er afhængige af kreaturerne, at de bider græsset ned, så de kan overleve, og de får masser af sollys og varme ned. Vi kan sagtens tage en smagsprøve på den, altså det gør jeg som oftest på turene. 4-5 stykker i munden, og de er fyldt med salt. Det skal man ikke blive bange for. Det er da ikke noget særligt at spise myrer. Man kan bare tydeligt smage, at de går ud i de her saltvandspåvirkede områder. De er fyldt med salt simpelthen. Så meget specielt indrettet dyr til de områder herude. Skallingen er meget spændende land. Det er et meget dynamisk land. Vi har klitområder, vi har hedeområder, vi har indermarsk, vi har ydermarsk, vi har lodsystemer, vi har vaden. Vi har stort set alt, hvad man har brug for, hvis man skal på tur i Vadehavet. Vi har sælerne. Vi har et par hundrede sæler liggende altid, vi kan vise frem, hvis man tager med på en af gåturene. Uden at vi forstyrrer sælerne, så sidder vi derude en times tid og nyder synet ud over og får fortalt historien om sælerne, for de netop lige er her i det her område. Men ellers har vi også udstillingen oppe i vores madpakkehus, den gamle redningsstation, hvor der er plads til 35-40 personer i den. Der er en udstilling. Det er en god start derinde i huset, får et indtryk af Skallingen, får en fortælling lige om Skallingen, inden man været ud på de store græsarealer, der er lige udenfor. Skallingen er også meget speciel på den måde, at den kan blive oversvømmet. Det ville være en god oplevelse, hvis man på forhånd kunne aftale med hyrden, at en af de dage, hvor der kommer oversvømmelse på Skallingen, der tager man lige og kontakter hyrden selvfølgelig, og så tager man herud, lige inden oversvømmelserne kommer, så ser man egentlig, hvor hurtigt det går. Men så går der selvfølgelig nogle timer, inden man kommer hjem igen, men det er en fantastisk oplevelse. De folk, der har prøvet det, de glemmer det aldrig. De kommer tilbage igen og igen.